mor at bære en maske. Det er computeren og min Facebook. Lægger en besked, og jeg føler for en ondt luk. Jeg går ind på Facebook og tjekker min profil. Der ligger et grimt billede, og jeg føler jeg til grin. På der grimme kommentarer om hvordan det ser ud. Enten om min fede mave eller min grimme tud. Jeg blev mobbet, og det er ikke okay. Vi står sammen, og nede kæmper de små. Jeg blev mobbet, og det er ikke okay. Vi står sammen, og nede kæmper de små. En tår falder på en skin, men ryger væk i vind. Hun får undskrevet, at virtuelt slap på kind. Hun skriver også bredt til hendes mor. Hun går til en let tak, nu går selv for. Men stop det store kønskændet der. Andre skriver ødelægger og oplevelser. Stop nu inden det er for sent. Fordi for den du mobber kan du måske aldrig glemme nej. Jeg er mobbet, og det er ikke okay. Vi står sammen, og det er bare det små. Jeg er mobbet, det er ikke okay. For vi skal nok klare det. Alting skal nok gå.